Lige nu er det sort, men om lidt skulle der gerne komme noget. Forhåbentlig. Så fucker det op. Nej, der kom det. Yes, lidt Call of Duty. Jeg ved godt, at der har været meget herude på scenen, simpelthen fordi jeg lige har haft noget liggende, og det... For at det ikke bliver alt for gammelt, så skal det op. Sådan er det. Og det håber jeg ikke gør noget. Men ja, i den her episode vil jeg lige fortælle om, at jeg lidt om lidt om i næste uge, fordi at i dag har vi den 21. eller men da den er optaget, og i morgen har vi så den 22. hvor den her video så kan ses. Og det er fordi at her i morgen, der snakker jeg så mandag i dag, det kan jeg også sige, der skal jeg terminsprøve, eller der begynder min terminsprøve. Og det er sådan, ja, den begynder ja mandag og slutter fredag, så så søndag kan det være, at der først kommer en video op igen. Det ved jeg ikke, om det bliver en, hvor jeg sådan lige synes selv, hvad jeg synes, hvordan jeg synes, det er gået, eller bare en video, jeg har optaget. Men ja, det er bare lige for lige at fortælle, at det er derfor, der ikke desværre kommer nogen video op. Fordi at jeg vil højst sandsynligt være meget, meget bumpet. I og med, at jeg laver videoen en dag før. Så fordi jeg ikke er partner og ikke kan gøre sådan, at de er planlagt. Så så bliver jeg nødt til det. Men ja, jeg der kommer i hvert fald ikke nogen video op. Det, jeg beklager. Men det er terminsprøve, det skal passe. Ej, ej! Det der, det er altså bare uheld. Men ja, den wow, scheisse. I og med det en dag før, så hvad hedder det? Så bliver det først. Går det først et stykke tid, før jeg kan uploade. Fordi fredag vil jeg højst sandsynligt også være bumpet. Men så kan I... Ej, jeg tror faktisk, at... jeg kan bare overhovedet ikke lige koncentrere mig og snakke samtidig. Lige nu er lyset, det irriterer mig helt vildt, men... Scheisse, de kommer jo alle vegne fra, men... Men ja, jeg har lige besluttet mig for, at for søndag, der laver... Nej, lørdag laver jeg... En... Så kommer den så op søndag. Det er fordi at på onsdag den 24. der kommer mit der kommer min mikrofon tingeling ding ding. Den sidste ting jeg mangler for at den forhåbentlig skulle virke. Så det glæder jeg mig fucking meget til. Og jeg tror den dag der vil jeg skal altså på arbejde. Men ja, søndagsskor der, det skal I glemme. Fordi at der er lige det her, det skal lige siges ordentligt. Men ja. Det der får min nye mikrofon, og så... Ja, så kommer jeg på onsdag en video, jeg har optaget. Men hvis I vil... Det er selvfølgelig ikke, men nu kan jeg fortælle det. Mandag er tysk, tirsdag er matematik, onsdag er diktat og læsprøve. Torsdag er skriftlig dansk, og så engelsk fredag. Så den dag jeg nok var mindst smadret, det er nok matematik tirsdag. Det er sådan det er sådan stærkest i.
Jeg ved, og jeg har ingen anelse om, hvordan det kommer til at gå. Tysk er det første gang, at vi er oppe i. Tror jeg. Nej, det var vi også sidste år. Men desværre, så må vi ikke tage hjem. Som jeg ellers går i 8. nu. I ved. Så må man ikke tage hjem fra terminsprøven. Det måtte vi nemlig sidste år, da jeg gik i 8. Der måtte vi tage hjem. Efter terminsprøven er færdig, og så skulle vi først møde, når terminsprøven, eller lidt før terminsprøven begyndte. Så det, det var lækkert nok. Men ja, det må vi så ikke i år. Så det er lidt en skam. De kan ikke komme forbi her. Som I kan se, så har jeg sniper, og det vil jeg begynde at bruge mere og mere efter. Altså, ja, man sådan ser på de gamle videoer. Ja, ja. Okay, god. Og et nyt koncept, som jeg har optaget, det er, hvor jeg optager 3 eller 6 episoder i streg. Så altså sådan for sådan kan se en udvikling. Men men ja, det er jeg begyndt at bruge mere. Og det koncept, det er, ja, hvor jeg optager sådan 6 optaget her streg, altså i 3 timer. Det har jeg lavet indtil videre med Call of Duty og med GTA. Så det næste, det ved jeg ikke, hvornår det bliver, jeg optaget det. Det bliver med, det bliver med Far Cry. Og det bliver højst sandsynligt multiplayer. Enten sådan halv teamwork og halv multiplayer. Det ved jeg ikke helt nu. Åh, scheisse. Var der ikke lige en her? Jo. Nej! Nej, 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 nej. Hold kæft, hvor er du. Jeg er jo bare sygt smadret. Men i dag, det går jeg i seng klokken 8 eller sådan noget. Altså ham. Her ondt søndag. Oh shit. Fordi at jeg vil rigtig gerne. Jeg vil rigtig, rigtig, rigtig gerne være frisk. Ej. Har du en sniper deroppe, hva'? Jeg kan ikke lige helt orientere mig, hvor skuden kommer fra. What? Fuck. Hey. We've lost the lead. Så skal jeg kræfte dem til deres lort. Det gør det.
Men ja, jeg vil gerne indrømme, det går fucking i helvede til lige nu. Jeg har også siddet og spillet både lørdag og søndag, hvor jeg ikke optog. Der gik det faktisk rigtig godt. Jeg kan lige nu gå og bede med håndpistolen, det går med sniper. Det er sådan lidt ærgerligt. Fordi sniper er lidt på mit main weapon lige nu. Oh, shuck! The fucking camera, man. Satcom uplink enabled. Friendly Satcom active. Enemy Satcom spotted. Ay, scheiße. Ej, scheisse. Okay, han havde set mig. Skulle lige have tjekket ryg. Han tager, ja, det er tvivl. Jeg skal bare komme igen. Jeg elsker bare sådan fuglefløjt midt i en krig. Det giver bare så god mening. What the fuck? Alting gik bare i stykker. Det gik ikke så godt. Okay, jeg tror lige at... Nice. Jeg tror faktisk jeg lige på den her lobby. Jeg ved ikke hvorfor. Prøv lige at finde nogle nye folk. Det er godt lige at gå en gang med, når det ikke går så godt. Ikke fordi jeg mener... Ikke fordi at... Hvad man siger, altså... Jo, det kan selvfølgelig godt være det, fordi de er gode, men jeg er 100 på det den samme. Jeg lod ikke lige mærke navnene, men det er jo samme baner, så det, det er også lige meget.
Jeg har i hvert fald nogen, der er blevet muted. Gør bare det her indfra. Ja. Yeah. Jeg ved godt, jeg ikke har sagt så meget, men der kom lige en del information i starten. Fordi jeg ikke... fordi jeg koncentrerer mig lidt mere. Fordi når jeg sniper, så koncentrerer jeg mig ekstremt. Det er helt vanvittigt. Men ja, jeg glæder mig fucking meget til, at mikrofonen kommer. Så håber jeg fandme lyden er bedre. Jeg har jo alt andet udstyr, undtagen den her ene ting. Og så skal jeg lige... Ja. Men der er en masse ting, jeg planer om at købe. Sådan, sådan en charger stand til min controller. Fordi lige nu, der bruger jeg én ledning. Den originale. Og jeg har to controller. Hvad over er mere at købe? Jo, sådan sådan et tripod stativ til til iPhone. Sådan eventuelt optage ting med telefonen og... alt sådan noget. De står overhovedet ikke op i vinduerne. Sigt eller noget. Virker sgu lidt underligt. Det er lidt spøjst. Det plejer man ellers at gøre. Hold skansen her. Enemy satcom spotted. Den fucking hund, man. Ej, satans. Det plejer altså at virke at sidde der. Så perfekt der. Jeg er en farlig person. Hehehehe.
Nu skal vi bare ikke dø. Super. Super. Enemy SATCOM spotted. Ej, satans. Så gå, så skal du bare gå. Enemy SATCOM spotted. En af vores. Du. Der er ikke en sniper herinde, vel? Nej. Han bare ligger og giver den gas. Det var lidt lidt en fejl af mig. Men det står tæt, vi fører stadig med 5. Der er en. Boom. Satans. Boom. Fuck, det var lækkert lavet det der. Nu ish. Boom. Fucking camber, man. Ah, det er en af vores. Sådan. Fint. Bum. Fuck dig. I fucking owner dem. Bum. Vi skal bare have 2 mere. 2 kills. Det var ikke blevet sat op, så nej. Nej, jeg var så tæt på! Du kunne have været så fedt, hvis jeg fucking kunne have fået den der sentry. Men hold kæft, det gik godt der. Så hun. Så er blevet dræbt. Guard dog KIA. Friendly SATCOM active. Friendly SATCOM active. Og bede med limmer på mig. Hvad fanden gør det? Hvor er det lavet? Nej.
Hold nu kæft, der var en, der gjorde det godt derinde. Det må jeg sgu sige. Fans også, mand. Satans. Det var så fucking tæt på. Nej, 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 nej. Fint score egentlig. Men nogle gange siden havde jeg ikke fået 12 kills og sådan noget. Det er meget fint. Get okay. 63 squad points. Fuck. Hvor mange kills fik jeg? Jeg fik 12, døde 5 gange. Fuck, en syg score. 2 assist. Det er en af de bedste, jeg nogensinde har haft. Nå. Vi tager lige den her, så bliver det hvad bliver den så? Så bliver den 5 minutter, 35 minutter. Så den bliver lidt længere. Jamen, der er en kort kamp i starten. Så synes jeg, de sgu lige skal have hold om her. Den er bare lige på en player. Come on. Ej, come on, man. Come on, come on, come on, come on, killing. Come on, killing. Nå. Så er vi 12 lige pludselig. Nå da da, lille fyr, er du træt? Jeg kan godt forstå det, hvis du er i USA, fordi så klokken... Hvad er den så nu? Sådan 7? Tror jeg. Du står før. Ja. For det er 6 timer bagud. Klokken nemlig 1 lige nu. Så når den er færdig, så skal jeg en masse. Jeg skal forberede mig til terminsprøve. Jo. Det er ikke. Jeg skal bare lige øve lidt på noget tysk til i morgen. Og eller til dag. Men det er jo rart faktisk først i morgen. Der er en hel dag til at glæde mig. Er det 4? Ah, der kom der lige en del ekstra. Også. Det. Time to work, go squad. Bum bum bum. Nej, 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 nej. What the fuck? Too many people has died in this war. Det kan godt være, at jeg lige nu tænker, hvad fanden laver du? Det er fordi, jeg har fundet ud af, at du kan bare stå her. Så når der kommer nogen ind, skal du bare... Scheisse. Du plejer at... Det er godt lavet der, men... De fleste, de bliver ramt, og så går det tilbage, men han har også gode. Han kan huske sin skjold. Du er død. Sk-
skal jeg lige nakke dem. Hvem fanden er der sk... Der er ikke en skid. Godt sted. Okay. Det var meget, der stod kigget. Det går ikke så godt lige nu. Men det er lige meget. Fordi det gik godt før. Hvad? What the fuck? Goodbye, motherfuckers. Jeg for sat han. Jeg gør bare ikke så meget. Det er bare ikke så meget. Skyldes bare ikke så meget mig. Fuck, det er godt sproget, og jeg skal tage min til tal. Fuck, det er sygt sproget. Det er bare virkelig godt sproget, og jeg skal til terminsprøve. Kan du forestille dig, det er en mundtlig fremlæggelse? Nej. Det kan vi bare tage sprogsmad sådan en dag. Fordi man savler fucking meget. Fuck, det kunne være episk. Nu nakker jeg kraften, men nu sidder jeg deroppe, mand. Jeg kan bare overhovedet ikke lige nu, men vi vandt. Fuck, det var helvede til. Men ja, ønsker held og lykke. Jeg ved ikke, hvem jeg tror, jeg får brug for det. Men jeg vil møde mig. Jeg vil øve. Så jeg startede med at sige, at jeg vil møde mig. Og så prøver jeg at sige det igen, så kan jeg ikke, fordi jeg har sagt, at jeg vil øve mig. Men ja, tak for denne gang. Ses næste gang. Med forhåbentlig bedre lyd. Hvis det virker, og hvis det ikke gør, så bliver jeg lidt frustreret. Jeg bliver rigtig frustreret, fordi så har jeg i princippet købt mikrofonen uden nogen. Uden nogen gavn. Ja. Så får man lidt der returret. Nå, men i hvert fald, tak for denne gang, ses næste gang. Jeg kan ikke engang hovedet tænke på det der med, at det ikke virker, for det virker. Tak for denne gang, ses næste gang. Hej.